I første del mødte vi Heine Mindstrup, der fortalte om sit liv med musik. Han har, som alle andre, følt krisen på egen krop, men som med så meget andet inspirerede ham til at lave musik. Jamen, så har jeg lavet sådan en sang også, der hedder Verden Rundt, med, hvor jeg kommer ud til mange forskellige kunder og oplever en masse virksomhedskulturer, man kan sige, om kommer lige fra med en lille pakke til med en USB-nøgle, der er meget vigtig til Mærsk, og køre med en blodprøve fra Rigshospitalet til Stockholm. Og det har også givet en masse inspiration til sangen. Ikke? Prøv lige at læse højt her. Det er en, der kommer ud nu. Jeg er lige blevet færdig ned og solklips går igen med. Det bliver godt. Verden drejer rundt, men jeg er gået helt i stå. 12 timer bag et ret hver dag. Det var dig. Og 1000 kunder, jeg skal nå. Dagene glider, og jeg bliver ved. Intet kan stoppe mig. Det er bare afsted. Ingen ved, om det bliver virkelighed, men musikken kalder jo af kærlighed. Bum! Så er det endte. Har du så også lavet musikken til den? Ja. Det skal du høre. Ja, skal jeg det? Ja, du skal. Så lad os fyre den af. Lad os høre, hvad der sker. Ja. Den kommer her. Sammensmeltning af dit arbejde og din store kærlighed musikken. Ja, lige præcis. Ikke? Det ting, der er kommet bag rattet. Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Så har jeg lavet den i samarbejde med Henning Olsen og Bettina Pedersen fra Bornholm har også lige rettet nogle linjer, sådan, hvor hun synes, dit og dat for gode med hamsterhjul. Og jeg har en tekstforfatter, eller jeg bruger folk til at hjælpe med tekst. Jeg kommer altid selv med 20 sider og lægger ud på bordet, og jeg er sgu ikke så god til mange gange at samle tingene i den rigtige række. Så skal de finde de rigtige ord til tingene? Så finder vi ud af, hvordan det sådan hænger sammen. Ja. Ikke? Altså, det er et samarbejde, I har? Jeg har et godt samarbejde med Henning, også med Bettina, som har
Jeg har skrevet sangene her tidligere, har succes med, ikke? Det har vi så ikke talt om, det kan vi gøre senere. Men jeg har idéerne selv, men jeg synes ikke, jeg er så god til mange gange. Det er for rodet. Og Henning er blandt andet rigtig god til at danne et overblik over alt mit råd og sige, prøv at høre her engang, den skal derop, den linje, den skal derned, ikke? Og så har vi ABB'en her, og det her ord, de falder godt sammen her, og det er en betydelig hjælp. Så det er ikke kunsten altid at kunne det hele selv, vel? Altså. Nej, men det er godt at få noget udefra, også ligesom til at se på det, man har lavet, så ja, lige præcis, andre øjne på samme ting. Jeg kan jo godt lide de der sådan lidt band-ting. Nu jeg ved jeg godt, der kun er en i mit band, ikke? Det er mig. Det er dig, ja. Men altså, jeg kan godt lide det der, at man er nogle stykker, og hvis du er god til en ting, jamen, så kommer du med det. Og derfor skal du også have hjælpen udefra. Præcis, altså ligesom Gasolin var jo et godt eksempel, ikke? Og Shubidua er et godt eksempel, de var ikke et band. Altså, ikke noget ondt om Shubidua, men Gasolin, de slæder slæb for det med en trækvogn, og det var noget andet, ikke? At bygge deres kabinetter selv, hvor andre bands, de går bare ud og køber dem på lånte penge. Og, jamen, der var noget nærvær, og det kan jeg godt lide. Ja. Så derfor har jeg det også sådan, hvis jeg har noget på hjertet, og jeg ikke rigtig sådan kan forme det, jamen, så lad mig da få noget hjælp til nogen, der kan. Så har vi noget fællesskab derfor. Det er jo det der pionerarbejde, der skal til. Ja, præcis, ikke? Så det er jeg glad for. For pokker, jeg er glad for det, ikke? Jeg overbelaster dem lidt en gang imellem, men sådan er det, ikke? Ja, det er jo svært at undgå. Så kan de da bare selv sige fra. Ja. Men så langt, så godt. I hvert fald, ikke? Så. Men den sang skal jo ud og flyve og have vinger på. Ja. De står lidt i kø i stænglerne, fordi der er sket så meget i coronatiden. Jamen, det er jo også nu, alle de kommer og skal have noget frem. Ja, præcis. Altså, jeg har fået skrevet en sang til min mor, og også, da hun sad og var ked af det i corona, ikke? Og så har jeg fået sat en masse ting op, som skal sættes sammen og også skal blive færdigt lige hurtigt. Jeg tror, en 3-4 sange, der står og venter nu, ikke? Okay. Ja, det er altid rart at have noget at bære med sig frem efter. Ja, ja. Og så er det også sådan lidt, jeg prøver jo også, når jeg er ude på job, at spille lidt for folk, sådan inden det kommer ud, for at se deres reaktioner på det, ikke? Du kan hurtigt se, om det er noget, der fanger eller ikke fanger. Ja. Du kan ikke tage det for et selskab og så sige, okay, den fangede ikke. Fordi folk er forskellige. Der er jo forskel for at spille i Helsingør og på Sydsjælland. Hvem spiller du for? Er der sådan en aldersgruppe, man kan sige, du... Ja, altså, det starter ved 30 års fødselsdag, og de er jo hårde. Og så er det 40 år, 50 og 60. Ja, det stopper der. Og så 70 og 80. Nej, det... Ej, der er æber det mørkt lidt ud. Jamen, det er heller ikke noget for mig. Jo, jeg spiller for alle, og spiller med sjælen og med hele livet. Men jeg kan godt lide at give en gas. Det er svært til en 80-års bankkammer. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke gør det, men jeg tager også på institutioner og plejer hjem på hverdagen, det udnytter. Der bruger jeg jo hverdagen til det også. Og det er jo fint. Men jeg kan godt lide at bruge weekenderne. Lad mig sige det på den måde på 40-års fødselsdag. Hvor de stiller sig op på bordene. Og det er der, hvor folk de er i den rigtig levende alder. Yeah. Ja, det er de også om 50. Det er bare på en anden måde. Energien, ja. De bliver mere modne i det. Ja, ikke? Måske lidt mindre løsluppende. Så for 50 års fødselsdag, det er dem, jeg er bedst til. Ja. Så, ikke? Det er der, hvor vi henter. Ja, ja. Selvom jeg kun er et par 30 selv. Ikke? Ja. Det er jo ikke meget. Du har bare været utroligt længe. Det var god. Godt og rigtig. Men ellers er det rundt i hele landet, ikke? Det er det. Den her weekend har det været Fredensborg, og næste weekend er det ude for Roskilde, og i morgen er det Valby, og jamen, der er noget hele tiden. Du kommer ud og spiller, ja? Ja, ja. Ja, ja. Og det må jo også give en hel masse. Kom ud til folk. Jamen, det er super. Altså, det ene job leder jo mange gange til det næste, ikke? Det er jo det, der er så lækkert ved det. Det spredes jo, ikke? Hvis du åbner sjælen op og vil gøre lidt for folk og lidt ekstra, ikke? Og det ikke lyder som en pengemaskine, når du starter med at tale med dem, ikke? Og du lægger alt i det der, det er din aften, det er din fødselsdag, ja, eller bryllup, eller hvad det er. Det er dig, der er i hovedet. Præcis. Ja. Nu skal vi ikke tale om mig, nu skal vi gøre alt godt for dig, ikke? Ja. Altså, hvis du kan give det af dig selv, jamen, så kan du komme så langt med folk. Det er jo deres eneste aften, måske, de bliver 50 eller bliver gift, ikke? Eller det kan man så blive flere gange, men... Jo, det er vigtigt, at den sidder i skabet, ligesom maden skal være i orden, og lokalerne, alt skal være i orden, musikken skal sports være i orden. Den skal også være på plads. Den skal sidde lige i skabet. Og selvom du kommer ud til et bryllup, så skal vi satse på, at det er bryllupet for vedkommende. Ja, ja, altså det sker jo altså, at
der er nogen, der bliver gift 3-4-5 gange der. Ja, det er usædvanligt. Så jeg har lidt oplevelser med det også, ikke? Så at man møder folk anden gang, det har jeg faktisk prøvet på gangen.